Du skal ryste din krop, du skal ryste din bot. Din body. Du må godt være med, selvom det er lidt farligt. Yeah! Så har der igen været Havnekulturfestival i Odense. Jennifer, 3 dage med masser af musik og dans, der var med til at omkranse en mangfoldighed af aktiviteter, arrangeret af odenseanske foreninger, kulturinstitutioner og græsrødder, ude i det, som med et favnende udtryk kan kaldes skabende kultur. Hvorfor tager du ud til Havnekulturfestival? For at opleve stemningen hernede og alle de mennesker, der er. Det er sådan lidt anderledes, end vi ellers ser. Jeg synes, det er fantastisk, at der er vokset til så stor og nærmest fylder hele havnen hernede. Og det er jo bare med kunst og kultur og musik. Jeg synes, det er super fedt. Jeg er vildt imponeret. Der er begivenheder alle steder, og de er meget forskellige. Det er alt lige fra økologisk kost til totalt vild gang i den musik, som er ligesom at tage til Ibiza. Og så er der sport og alle mulige slags mennesker, alle aldre og ja. Jamen det er jo dejligt. Glade mennesker og godt vejr og kolde øl i den varme sol. Det er jo ikke til at brokse over. Og ja, er Havnekulturfestival 2013 en succes? Det må man sige, det er. Det er det største publikumantal, vi har haft indtil nu, i hvert fald. Og folk har bare været super glade og afslappet. Der har været rigtig god stemning, så det synes jeg, det er. Kommer til en fremmedslov. Vi troede, men det gør gavn. På gaden, men når jeg ikke lyttede, da vi sang. Stop det gunshot, point up, giv mig harmoni. Endnu et år er forhød, men intet mindre siden sidst. Sender min tv for at se, hvor de hedder forseri. Korruption har fattigdom. Odense Havnekulturfestival, der var den 8. af sin slags, startede tilbage i 2006 som et initiativ, der skulle være med til at sætte fokus på havnen, der dengang var i et slags vakuum mellem at være en halvdød gammel industrihavn og en ny bydel under udvikling. Er havnen blevet et bedre sted at bo de senere år? Ja, der sker jo hele tiden udvikling, så der sker noget hele tiden jo. Så det må jeg sige, ja. Vi glæder os hver gang, der sker en udvikling, og nu er de jo i gang med at bygge Nordatlantisk hus derovre, og sådan bliver der ved at komme lidt jo, så det er vi meget tilfredse med. Det her, det begynder jo at samle et billede. Og så har jeg jo noget at gøre med det nordatlantiske hus. Og der tror jeg også, der vil rigtig ske noget. Og så ved jeg jo, der er startet fodboldskole og forskellige andre ting. Så jeg synes, der er noget, der tegner på, at der bliver et liv, som måske vil række ud efter 2:00 om eftermiddagen. Og det er vigtigt. Det er vigtigt, der er mere gang i vandet, og noget, man kan spise og drikke og fare rundt, og noget kultur. Jeg synes, det er dejligt, at kunsten den får lov at ligesom udfolde sig hernede. Jeg var over på havnepladsen lige før og så, at der er en masse såkaldt post-it art, der ligesom hænger på væggen derovre med en Homer-figur og noget Pac-Man. Og jeg synes, det er super fedt, at altså små ting lige kan laves, og så gør det alligevel en stor forskel, og folk lægger mærke til det. Der er street art overalt på havnen hernede. Det er super skønt, og man kan se folk, de chiller og har det hyggeligt her.
the sea, will the one I love be coming back to me? Det er rigtig hyggeligt, og man har mulighed for at lave lidt forskelligt. Både at høre noget musik og se noget dans, og bare sætte sig ned og nyde det gode vejr og den gode stemning. Ja, se på noget kajak. Ja. der er det der vejr, der til lidt forskellige typer, også musikmæssigt, og så er det bare glade mennesker og dejligt vejr. Der er alt muligt med dans længere op der, og alt muligt ved havneområdet hernede, som har udviklet sig. Jeg synes, det ser rigtig spændende ud. Plejer du at komme på havnen, eller i gang imellem, eller hvad? Nej, det er jo så det, at det slår mig, at det gør jo sådan set egentlig ikke. Jeg har først opdaget alle de her nye ting, der er blevet bygget herovre rundt omkring, som jo ikke kun er til festivalen her. Så jeg kommer helt sikkert igen. Det har vi allerede planlagt i hvert fald. Where did you get those eyes, dear, when you look at me? I'm fragile and I wonder how, and I wonder why. Odense Havnekulturfestival, der overvejende er finansieret af kommunale kasser, er godt på vej til at blive en institution af den gode slags. Arrangørerne mente selv, at ca. 30.000 kom forbi havnen i dagene 31. maj til 2. juni. Altså, jeg kan jo spørge, om det kun er besøgstallet, der ligesom er et succeskriterie for jer? Altså det er jo rigtig meget også reaktionerne for dem, som vi har med at gøre, altså alle aktørerne, at hvis de er glade og tilfredse og synes, det har været en god oplevelse, så er det også en succes for os. Ja. Og det har været tilfældet i år? Ja, jeg har været rundt og snakket med rigtig mange forskellige, de alle sammen smiler, alle sammen er glade. Og det hjælper altid, det er godt vejr, at man kan sidde udenfor og slappe af og hygge sig, men også at der er sådan lidt afslappet stemning, at folk passer også på hinanden og tager sig godt af hinanden. Der er ikke nogen aggressiv stemning, det er sådan, folk passer på hinanden og er glade og smiler og sidder og slapper af og hygger sig.